Så kommer vi altså videre i udfordringsrækken for gode borgere i Roskilde, der har meldt ind på mit opslag. I dag skal jeg ud til en, der rakt ud. Han har altså jeg har lyst til at kalde det for et autoværksted, men det virker som om, at der bliver renoveret mange ting der. Og til forskel fra nogle af de andre, så har han godt hørt om laserrens før, og var nysgerrig på teknologien, og var egentlig bare glad for at støde på det, at jeg lagde det her opslag op, sådan, så han kunne prøve at se, hvad det var for noget. Så nu er jeg blevet inviteret på besøg ude på værkstedet her, hvor jeg har maskinen bag i, og vi skal ind og prøve at lyse på nogle ting, så han kan prøve at se, hvad det kan, som noget af det andet ikke kan. Og så også se, om vi kan drage nogle fordele, for eksempel mobiliteten, fordi ja, i sagens natur her, der kommer jeg jo til ham. Det kan være svært med nogle af de andre afrensningsteknologier, og det kommer også lidt an på, hvad man skal have lavet, og også i det hele taget, når man skal have flyttet de ting, fordi lad os sige, at han får et projekt ind til en større renovering, jamen hvis der er noget, der skal enten sandblæses, eller lyses på, eller laserrenses, eller hvad det skal, så er det jo en stor fordel, at jeg kan komme ud til ham, kontra at han alternativt skulle pakke tingene ind og sende dem til en leverandør af en anden service. Så jeg er i hvert fald super spændt. Jeg synes også, jeg ankommer med en lidt anden selvtillid med maskinen og sådan. Nu har jeg alligevel brugt den i en del timer, så jeg kan godt mærke, at jeg kommer ikke. Altså, og det her, det skal jo lige siges, det her, det var altså optaget om torsdagen, hvor at nogle af de første ting er lavet om mandagen. Det er stadig første uge, det her. Men det ændrer ikke på, at jeg har alligevel haft nogle timer under... Jeg har haft den i hænderne nogle timer, den laserrenser snart. Så det er en lidt mere selvtillid laserpilot, der kommer ud nu. Så lad os se, hvad det kan. Så kom vi i gang her, og der er jo Porsche-motor på blokken i dag selvfølgelig. Det er kun det bedste, der er godt nok. Og jeg kan hilse jer at sige, at det er noget af det, som laseren den excellerer i det her. Det er så tilfredsstillende at kigge på. Så nåede vi til rundsliberen. Og jeg må nok være ærlig at sige, at jeg ikke er sådan super skarp i, hvornår noget er en CNC-fræser, hvornår noget er en drejebænk, og hvornår noget er en rundsliber. Men det er da ikke vigtigt. For det, der er vigtigt, det er, når man måler noget til en tusindedel af en millimeter i præcision, jamen så nytter det faktisk ikke noget, at det bliver alt for beskidt. Og den er jo sådan set fuldt funktionel, men den har kendt pænere dage. Så Nick siger, at det kunne da være fedt, hvis det lige kunne blive bragt lidt tilbage til live. Så lad os lige få lyst lidt på det og se, om det ikke kan blive rigtig pænt igen. Det tror jeg altså godt, det kan.
original over. Så blev jeg færdig herude, og det var sindssygt spændende. Altså, det var en kanonfed opgave. Han havde så mange ting, hvor alt bare gav god mening at få lavet. Og ikke nok med, at han havde en masse gode ting, som det gav økonomisk mening at lyse på. Han havde også sådan løbende projekter, som vi talte om, og så havde han også sådan flere leads og tanker om, hvad der egentlig gav mening at prøve at rette sig lidt efter, og prøve at se, hvad der er derude af markedet. Så han gav mig flere, jeg kunne ringe til og sådan noget, så det var sindssygt spændende. Det var virkelig alt, hvad man kunne håbe på for sådan en dag og sådan en tur her. Så en lidt kort opdatering herfra, men følg med derude, og vi lige ses ved.